Røverne i banken. Jeg kører bil, sagde jeg. Jeg har min trofaste i gun. Den er klar til kamp. En ny røver kommer ind på mit sted. Lad os se, om det ikke går godt over. Så har du fundet. Ja, så. Så fik vi de røver væk. Ja. Dø nu. Hun gider ikke at dø. Mærkelige røver. Så kører jeg. Jeg kører igen, for hvorfor ikke? Og så igen. Jeg er bare for god. Wow! Og på 2 ben. Jeg er bare for god til øl. Jeg er bare for god til øl. Så er vi hjemme. Jeg håber, I kunne lide den her video med hende der, røveren og mig. Nikolaj og Emma, shoutout til dem. Faktisk Emma, hun er en YouTuber, så @farmravn2722. Den må I godt se, så siger det bare. Jeg håber, I kunne lide den her video. Ses med jer.